Jeg hedder Kenny, jeg er 29 år gammel, og jeg er ansat som varevognsmekaniker hos MAN Odense. Så jeg tager mig af varebilsprogrammet herude. De typiske opgaver, vi har på værkstedet, det er vedligehold og servicering af varebiler. Derudover så laver vi opbygning af varebiler. Det kan være en større tank, eller hvis vi skal montere blink på bilerne lignende. De typiske varebilskunder, vi har herude, det er erhvervsdrivende. Og det kan være helt ned fra enkeltmandsvirksomheder og så op til store fragtfirmaer, der køber varebiler ind. MAN Odense er et stort værksted, der ligger herude i Odense, hvor vi kan lave det hele. Vi har specialopbygning nede hos smedene af lastbiler. Så har vi et kæmpestort lastbilsmekanisk værksted, hvor vi også kan lave service. Så laver vi busser og varebiler, og så vi har også egen vaskehal og det hele. Det er rigtig godt arbejde for MAN Odense. Vi har et godt kollegaskab herude, og der er god kommunikation mellem lederen og medarbejderen herude.